Hej, vi har en toværelseslejlighed til leje i et roligt villakvarter tæt på Grejsdalen i Vejle med stor have. Ejendommen ligger lige ved siden af en stor skov med stisystemer til Grejsdalen. Lejligheden er toværelses, 43 kvadratmeter, har en central entré og et soveværelse, et rimelig fornuftig størrelse badeværelse med nyt badeskab, nyt tøjskab, brusenisse. Så er der en stue. Der er nye gulvtæpper i alle rummene. Og der er et helt nyt køkken for HTH, der kun er nogle få måneder gammelt. Hvis du er interesseret i den lejlighed, så ring til mig på 20 85 33 95. Hej.